nej, ind i hovedet. Ej, hvad lavede du med min knold? Jeg skulle til at lugte til den. Og hvad var for noget? Jeg skulle lugte til knolden. Hvorfor skulle du lugte til min knold? For jeg har aldrig lugtet til den. Vi står heller ikke sådan og mangler halm de næste par uger. Nej, det gør vi ikke. Er dyr? Nej, vores bagbord der, de har en gulerodsmark. De spiser lige vel ikke halm? Nej, men de stikker dem i over. Du ved ikke ret meget om landbrug. Nej, hun har haft bedre dage i dag. Nej, når det bliver koldt, så dækker de dem over med halm. Jamen, ved jeg godt. Det er jo ikke en bybo, det der. Men det vil sige, det er grønne dernede, det er gulerødder? Det er faktisk gulerødder, ja. Skal vi tage en gulerod? Ja, lige der. Lige der. Ej, hvor er det sådan her. Kan man stjæle den? Kan man... Nej. Nej. Elsker du mig? Om jeg elsker dig? Hvorfor spørger du om det? Hvor mange lidt spørger om? Du spørger nogle mærkelige ting indimellem. Elsker du mig? Ja. Sådan rigtig meget? Ja. Men det er faktisk, altså, det er det, man kan jo elske nogen på forskellige måder. Ja, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jo. Så bliver det lidt stille. Er det sådan en som en clone boy? Er det så, så kan man det er sådan, du, så du lige kan lave en afstøbning af dig selv, ja. Og så kan jeg give den til en, man holder af, eller ikke holder af. Det synes jeg bare, du skal lade være med. til en, man elsker. Skynd dig lige at sætte den over igen. Twist XL nipple sucker. Det er sådan lidt mere over i fetish-afdelingen. Det er fetish? Ja. Ja. Man skal sådan lige... Jeg ved, hvad man skal. Det er det også. Det er simpelthen det er til, det er til, hvis man skal lave film. Ja, så kan du lige. Det er kunstig sæd. Pornsperm. Nej. Det vidste jeg faktisk her. Det gør jeg heller. Der står, den er 17 inch. Hey, findes 43 centimeter. Ej, det må være til et dyr. Det er det ikke. Ej. Er det til mennesker? Ja. Hvorfor en slags til mennesker? Er det nogen, der køber sådan noget her? Ja, for der er jo nogen, der dyrker det der her fisting. Så seriøst, ja. Fisting? Ja. Med sådan nogle store ting, eller? Ja. Hold da op. 43,18 cm. Ja. Men det, altså, det er jo... Men det er ikke til en ko, det der. Nej, det er forbudt. Nå. Okay. Tak for kigget. God. Og god dag. Ja, tak lige Har I set min nye kasket? Nej, hvor har du fået den? Jeg har fået den nede i Spanien. Den er flot. Hvad synes du det? Jamen, jeg ved ikke, jeg synes alle kasketter er ens. Undskyld, men... Nej. Jo, jeg tænker ikke over, om du har den ene eller den anden kasket på. Helt ærligt. Du kunne godt bilde mig ind, det er den der, du har haft på de sidste 2 år. Mener du det? Ja, det gør jeg det. Undskyld, jeg lægger ikke mærke Nej, til det. Det er, altså... Har du sådan mange forskellige kasketter? Ja, der har det 7 nu. Nej, det er jo også aldrig. Det synes jeg så gider jeg ikke at bruge så mange penge, hvis jeg er tilfreds. Nej, i hvert fald ikke for min skyld. Hvis jeg bliver glad for det. Det er da spild. Det koster 29 euro. Så kommer man her. Tror man er lidt lækker. Ja. I ny jakke og ny kasket. Og skal selv spørge, om du elsker mig. Det får jeg ikke tænkt på her. Har du fået andet nyt?
Du komplimenterer mig aldrig mere. Nej, undskyld. Der var en gang, hvor du sagde sådan nogle søde ting til mig. Det er som om, at det er bare... Det har jeg aldrig gjort. Hvad er en god dag for dig? Hvad er en god dag? Ja. At den kan stå op og trække is i tøj, det tøv, så er det meget værd. Ja. Hvor gammel er du ved at være, hvis man spørger om det? Ja, jeg smutter jo 90 næste gang. Gør du det? Ja. Gør du virkelig det? Ja. Du ser da frisk og rask ud. Ja, men altså. Bare at sætte på min røv, så kan jeg næsten holde til alting. Det er ligesom med Vibeke. Ja. Nej, for par år tilbage. Ja, det er nok 20 år siden, der mister jeg mine gode kammerater. No. Vi har taget ud og spillet sådan til forskellige familiefester og andet. Det har vi gjort en sådan et år. Nå. Hvad spiller du på? Saxofon og savblad og violin og lidt harmonika. Spiller du stadigvæk? Ja, det er sgu lidt. Nå. Jamen, så kom med inden for dig. Tak. Hold da op. Ja. Her har vi instrumenterne. Ja. Ej, ja. Ej, hvor hyggeligt. Det er en rummelstok. En rummelstok? Ja. Hvad kan den? Den kan spille på trom på. Det er jo mest sådan lige for at holde af takt. Det er det. Den er god. Den giver den noget lyd fra sig i hvert fald. Ja, det gør den. Den begyndte jeg jo med, da jeg mistede min kammerat. Han spillede jo harmonika. Og da han så døde, så kom jeg til at mangle en harmonika. Så købte jeg sådan en. Så får du selv fået lært det, eller hvad? Ja. Det er selv det her. Tage, jeg tror, vi vil trille videre. Tusind tak for nu. Ja. Og fordi du lige gad at lukke os ind i dit lille musikunivers. Hej. Ja.